Hej og velkommen til Damission.dk. Vi spiller mere Minecraft 1.7. Christian, det er så sjovt. Hver gang du starter med optag, så får du bare sådan en rigtig styber, eller ikke dyb, men høj stemme. Og så hver gang du stopper med optag, så sådan, ja, jeg kan godt høre jer. Ja. Never mind, Mathias. Det er bare et, det er bare E3. Ja. Eller nej, det var Gran 3. Så. Nu begynder det selvfølgelig at regne. Det er klart. Skal vi bruge nogle magiske evner for at få det til at stoppe? Nej. Glas. Jeg er ikke en fan af regn. Prøv lige at kigge på. Prøv lige at kigge på det. Ja. Det er ret fantastisk. Nå, jeg tog lige et billede af det. Godt. Åh, du har aldrig lagt. Nej, skal der, vil jeg fejle. Skal jeg begynde at lave det der røde tæppe? Ja, det må du gøre. Okay. Hvor meget tror I, vi skal have? Bare en lille smule, tænker jeg. Okay. Taget ser faktisk meget fint ud. Så... Christian? Ja? Kig lige. Så bare sådan fortsætter det helt her. Sådan over midten, eller hvad? Nej, men må jeg prøve, eller hvad? Jo, så laver jeg lige noget mere. Kan et træ godt droppe sapling, selvom, hvad hedder det, der stadig er sådan et træ i nærheden af det? Nå, ja, lige meget, det kan det godt. Lige meget. Okay. Ja. Det er ikke det hele, men det er bare noget af det. Nej. Så fra kiste til kiste, eller hvad? Ja, vel, prøv at give mig en hel masse. Okay, skal jeg bare lave det hele om? Ja, ja. Det synes jeg. Nå, det var heller ikke særlig meget. Jeg tror ikke ud af fælder nogle får. Ud af klipper nogle får. Nå, men hvad laver folk det så? Jeg prøver at indrette tingene indenfor. Ja. Jeg leder efter en hest. Så jeg ikke behøver selv at gå. Jeg har fundet køer. Ja, det er meget. Skal jeg transportere køerne over til huset? Hvad laver du, Rasmus? Jeg sidder og får lidt styr på farmen. Skal jeg transportere folk over, eller det ko? Kører over til huset. Det må du... Jo. Så kan vi også få en kofarm. Vi kan... Hvad med farfar her lidt anderledes? Vi kunne indhente... Jeg kan ikke tale. Indhegne køerne i det der... Sådan en leaves-hegn. Altså i stedet for hegn. Så indhegne det med leaves. Og lave en lille hæk af det. Det kan ikke gå rundt derinde. Jo. Jeg ved ikke. Det er bare et spørgsmål om, hvor godt det vil se ud. Jeg siger ikke, det ikke vil se godt ud, men... Jeg kan starte med at få køerne over et hul. Ja, jeg har bare... Det sagde hun også i går. Ja, det håber jeg ikke, hun sagde. Hvilke køer, hvad snakker jeg om her? Hey. Det er lige ret hardcore. Rasmus, begynder du at... Tag dig afgrøder. Tag mig. Jeg er i gang med at tage mig afgrøder. Altså sådan, så vi kan få videre og så videre. Jo, men de... Jo. Men ja, de er ikke helt færdige nu alle sammen. Jeg prøver... men de fleste af dem. Jeg prøver lige at lave et sted til køerne. Jamen, det har jeg allerede.
Nej, kan det ikke være herover, Mathias? Nej, men det er det bare midlertidige hul. Jamen herover. Men det er midlertidige hul. Mathias, herover. Jamen, midlertidige hul. Jamen, Christian, skulle vi ikke have det leaves? Jo, men du kan placere leaves ved siden af. Men Christian... Prøv. Er det en bedste idé at have kørende lige uden for vores hus? Ja, er det ikke? Så kan man kigge på dem. Kan vi ikke have dem herover? Ja. Jo, de skal altså ikke være helt tæt på. De larmer altså også en del. Ja. Satan, er det her for noget? Jamen, så hugger jeg det ned igen. Christian, kan vi ikke bare starte med at have dem ned i et hul? Jo, så lav et hul til dem. Okay, og så kan vi ordne det senere. Ja. Gud. Fuck sake, Andreas. Andreas? Han spammer, ja, han spammer Division chatten med hans problemer i GTA. Oh my god, fucking god, hvorfor skal det være så svært? Ah! Det lyder meget som Andreas. Ja. Nå. Hvad for noget ulve? En lille hey. Ko. Nede i et lille hul. Der er til at move. Vi mangler så at gøre taget færdigt. Jeg er ikke med en kø. Yes. Hvis Rasmus, du kunne begynde at hugge træet, eller Christian. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan gøre taget færdigt. Okay. Spawner heste kun i plains? De spawner kun i plains. Ja. Så det er ikke sådan en bakke plains? Nej. Fuck jer. Det plejede at være så nemmere at finde før i tiden, synes jeg. Ja, der er ikke blevet ændret på dem. Der er overhovedet ikke blevet ændret på dem. Jeg synes, jeg har kun fundet en, og det var sådan et lille bitte stykke. Hvad er det her? Det er... Hills. Extreme Hills. Der tror jeg Hills. Ikke, du skal... Jeg tror ikke, du finder heste der. Nej. Det bliver da også mørkt. Det gør det nemlig. Jo, det er det her. Kom så, herr ko. Herr ko. Den er bare fuldstændig mistet lysten til hvide. Er du kommet til at give den noget? Ja, jeg gav den noget nu. Andet, nu kan den lide mig igen. Men det kan forne også. Oh. Nå, jeg kan lige så godt også putte nogle får derned. Ja, ja. Ned. Du vil pille op på taget. Jeg har fundet en bjergkog. Oh. Ups. Ups. Christian, vil du se en hellig fødsel? Ja, så okay da. Åh, det var ikke meningen, at jeg skulle komme ned til køerne. Men, to sekunder. Jeg sidder i hjerter. No! Ej, en lille ko, der er inde i alle de andre køer. Og får. Ja, nej, den er sød. Køer får. Men, i midlertid, ja, de er nede i et hul, indtil vi har bedre. Der er to hekse derovre. Hekse? Ja. Åh. Jeg viser dem lige, hvad nu bestemmer. Hekse, de er rimelig svære, er de ikke? Jo, det er det. Skal vi tage dem sammen? Vi kan gøre det. Har du et bue? Ja. Okay, hvis du sniper dem, så går jeg ind. Jeg har godt nok ikke så mange skud tilbage. Jeg har kun to skud. Har du nogen pile? Nej. Jeg har en. Måske burde vi bare lade dem være. Skal jeg prøve at skyde dem? Okay. Det er den ikke så meget mærke til. Okay, jeg sniger mig op på den. Not giving a single fuck. Han kastede på. Nå, det var meget nemt. Den rammer overhovedet, ikke? Ja. Jeg fik bare en plastflaske. ja. Det kan vi vel også bruge. Til et eller andet. Yep. Hvor går jeg altid så lang tid væk? Jeg har aldrig findet tilbage igen, tror jeg. Du kan få koordinaterne. Yay.
Ah, der er en baby zombie efter mig! Det er skrig der. Er der en til? Det er fucking godt. Er en til? Du møder rimelig mange baby zombie, jeg vil indrømme at sige. De kommer fra alle steder, når flygter. Jeg har ikke en chance imod dem. Jeg blev sat forkert på. Au. Hvorfor er der ikke nogen... de der... planes... nogle steder? Ja, det... oh. Det er rimelig svært at finde heste, synes jeg. Ja, jeg fandt en! Yay. Og der er også pumpkins. Fandt du en hest? Nej, jeg fandt planes biome. Nå, så kan du måske finde en hest. Ja, lige når jeg kigger over den bakke, så er der en hest. Åh, oh, der er en zombie med et jernsvær. Der er en gris. Oh, jeg er ved at være færdig med taget, tror jeg. Med taget? Oh, fedt, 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 fedt. Skal vi bruge... jeg tænker, der hvor du nåede til nu, så kan vi da bare bruge health slaps, kan vi ikke? Jo, det kan vi da gøre. Åh, oh, jamen det er let. Half-laps. Jeg glemmer hurtigt. Der er en heks, der står ude på vores farm nu. Christian, kan du give mig noget backup? Der er rigtig mange mobs. Er der nogen, der ved, hvor Rasmus blev? Er der sikkert? Rasmus? Han står bare inde i huset. Han sover, nej. Ja. Han faldt i søvn. Det er også ved at være sent. Mhm. Ja. Au. Christian, jeg dør. Åh oh, nej, jeg dør. Yeah. Jeg dør også. Ah. Så er jeg tilbage. Velkommen tilbage, Rasmus. Rasmus, kan du give os noget backup her med mobs? Jo. Eller, nu er de stort set væk. Kan du nakke heksen derude? Nogen, der har noget mere af det der acacia træ? Nej. Jeg har, tror, jeg har noget om min kiste. Hvis du Mathias, har noget på at gå hele vejen derovre. Du kan gå over og stjæle noget. Yeah. Okay. Ja. Går og stjæl. Christian, hvordan vil du have det her uld? Hvad siger du, Rasmus? Det er altså bare grund til, at de var væk før. Det var... først, så kom der lige en, der sagde Tulu, og så... jeg skulle da tog headsetter på igen, så... hvad den hedder, så røg stikket ud, og så... holdt det op med at virke, og så... sad og rodede med det i sådan 3 minutter. Christian? Hvad så? Hvad så? Hvad så? Hej, Andreas. jeg tænker, at hvis vi sætter den sådan der, så ser det meget fint ud, ikke? Skal vi ikke have noget mere? Altså, det er jo. Det ved jeg ikke helt. Det ser jo bare lidt bart ud på det her. Du må godt prøve at se, om du kan finde på noget. Bare lige spørge, filmer vi egentlig sted, ikke? Ja. Ja, vi gør. Okay. Andreas gået igen? Det ved jeg ikke, måske. Ja, Dan. Nå, okay. Det er bare lidt mærkeligt, det der. Jeg skulle lige til at sige halløj til ham. Kan jeg finde nogle heste? Hvis vi... Christian, sådan her? Ja, det ser meget godt ud, synes jeg. Hvordan? Jeg laver også lige en dør. Jeg ved bare ikke, om det er for meget, det der. Oh, Enderman. Synes du ikke, det ser godt ud? Der er en Enderman herinde! Bare lad være med at kigge på. Hallo? Hallo? Son of a bitch. Nej! Han er meget sur. Han kan bare komme til for os. Sådan der. Eller, nej, så skal han tilbage. Åh ja. Creeper, man siger creeper. Venstre bag dig, bag dig. Den er inde i huset, den løber ind i huset. Nej, jeg nåede at lukke dør. Den står lige ude foran. Det var tæt på.
Nu er den efter dig, Rasmus. Ja, I know, I know. Nå ja, super. Ja, du har den. Åh, jeg så den creeper komme snigende op på dig. Det var meget uhyggeligt, det der. Det er en af de øjeblikke, hvor man sidder Oh, den... Oh my god. Hvad? Det er nok... Mathias? Hvad er det? Kig ud af vinduet. Der er ingen fan af mig. Det er nok den største... Ej, mand. Mathias, har du to stykker cobblestone? Nej. Svær. Du kan bare tage mit. Sådan der. I got it. Hvad var det, Christian? Jeg fik... Jeg var i gang med at fjerne en workbench. Og så lige snart jeg fjerner den, så teleporterer han op foran mig og slår mig. Og så teleporterer han ned igen. Og giver dig et chok. Ja, det var helt sindssygt. Han var bare ondt. Hvad synes du om det her? Jeg synes, det ser meget godt ud. Ja, jeg ved bare ikke, om jeg synes, det er for meget, måske. Synes du det? Ja, jeg tror, jeg synes... Sådan der er måske bedre. Jamen, så ser det bare lidt mærkeligt ud, at der er et hul i tæppet. Ja, det er måske ret i. Ja. Vi kan også prøve at... Ja, skal vi ikke bare beholde den sådan der? Jo, okay. Okay. Spawner heste heller ikke i de der ødemarker? Kun plains. Fucking ja. Hård undskyld. Er der løver? Nej, hun er stadig ikke løver. What? Jeg går ned for en røver. Er der løver? Der er grise her. Christian, for at give det en bedre belysning, kunne vi så ikke være sjovt, hvis vi erstattede sådan her ved hver hjørne med en lampe i stedet for? Men ja, vi har jo ikke lamper. Vel, Mathias? Nej, men når vi har. Åh, jo. Måske. Lamper er ikke svært at lave. Det er jo bare glowstone og... Vi har ikke været i nedre endnu. Nej, men det er jo ikke svært. Altså, nede er ikke så svært at overleve. Man skal bare have sådan en lille base, og så kan man sidde og came inden for den base, og så skynde sig ud og nakke noget glowstone. Jo, men vi har jo ikke en nedre portal. Det er meget nemt at lave. Du har en diamant pickaxe, ikke? Jo, men jeg ikke... Det behøver du ikke at gøre det med. Jeg er ikke nået så langt endnu. Du behøver ikke at gøre det med en diamant pickaxe. Nej, men... Det gør det lidt nemmere. Det gør livet nemmere for alle. Du kan bare bruge en masse vand. Vi skal have en redstone torch, så uden det ser for mærkeligt ud, så kan den nok ikke hænge det om. Vi kan have det her i gulvet. En lys for gulvet, eller så jeg bare for at have noget lidt andet end fakler. Tænker jeg, måske. Fakler. Okay. Fakler. Okay. Christian, hvad er du i gang med at lave? En anden etage? Jeg ved ikke, om vi skulle have et lille loft her. NPC Village, igen. Hey. Flere kartofler. I hvert fald en form for tag skal vi jo have, så... Altså, der er tag. Så er det et meget lille loft, men det er jo også realistisk. Det er fint nok, tænker jeg. Men... Jo... Okay... Så skal vi jo også have en kælder, hvor vi kan stille alle kisterne, for eksempel. Eller, det ved jeg ikke, det kan man selvfølgelig, kan det også blive for ubelejligt. Christian? Ja? Hvad laver du? Fuck, jeg skal lige hoppe lige igen. ja. Skal vi så også gøre det her? Nej, jeg vil bare have, at der var sådan, at man kunne komme op her. Okay. Men bare så det ser lidt synkron ud, tænker jeg. Nej, det synes jeg ikke. Okay. Jeg tror, det er fint sådan der. Okay. Synkronsvømning. Ja. Det er bare det bedste. Skal jeg lave nogle stiger? Ja, det må du gerne. Jeg er lige at fucking NPC. Har de bare... Hvorfor gider de ikke have nogen blacksmiths? Altså sådan der, Christian. Ja. Okay. Har du mere? Ja, her, du kan lige sætte på det. Tak. Vi skal bruge noget mere af det der lofteting. Lofteting, mener du? Træ? Ja. Nå. Nå, alle træerne er blevet fældet, og der er ikke blevet plantet flere saplings. Ja, bare... Men... Wait a minute. Eller, der er et træ tilbage. Et træ tilbage. Jeg kan huske, jeg samlede en hel masse saplings op for...
fanden de bedre af? Men du må meget gerne blande dem i. Jamen, jeg kan ikke finde dem lige nu. Har du dem ikke ind i din inventory? Du smadrer bare døren ned. Nå jo, jeg har faktisk den. Ja, den sidder parkeret. Hvad er jeres koordinater? Gør den. Hvis den sidder foran, så ser det mærkeligt ud der. Minus 230. 300. Okay. Hvad er jeres koordinater? Jeg har lige sagt det, men minus 230, 300. Minus 230? Ja. Jeg er på minus 0,7. Jeg skal, okay. Jeg skal den her vej. Hvad var sæt? 2 sekunder, så skriver jeg dem i chatten. 300. Jeg tror, jeg løber tør for mad. Så dør du. Christian? Ja? Det er sgu bare, ikke skal være minus. Det kan jeg skrive. Kan du komme herover? Har du skrevet minus? Jo, 2 sekunder. Nej, men vil du have en økse? Men det skal det være. Næsten færdig. Vil du have en økse? Ja. Klar. Hvad? Vil du lige skrive det med minus? Synes du, vi burde have det, som Rasmus siger med, at døren den... Prøv at komme herover. Jeg kan godt se, at det er Rasmus, han mener. Jeg synes bare, at det der passer bedre med den ovenover. Ja. Men jeg synes, det ser dumt ud, når døren sidder ind og vendt på... Men jo. Men det er også bare min personlige mening. Jeg synes, det ser meget fint ud, der. Rasmus, han er bare overhovedet ikke enig. Ja, det er fint. Se Rasmus der fra vinduet af. Det er jo hyggeligt. Jeg er en superhelt. Det gør, Jonas. Jonas snakker bare om den shit. Skal vi call it der? Jeg synes, vi har lavet meget på. Jeg er næsten færdig. Fucking party crash, jeg må sige. Det var et forslag. Jamen, man siger tomorrow, lige så der tager hensyn til Stakkels Christian. Ja. Han har du nok slaps? Måske. Slaps. Slap. Der er nogle flere slaps. Det tror jeg, han nok. Man kan ikke rigtig komme op her. Nå, så sprog lidt rygt. Vil ikke sige, at ni har lov designet det. Tisse. Ja, det er den ovenover dig. For guds skyld. Hvis vi fjerner det her. Nej, det er den ovenover dig, Mathias. Fjern den ovenover dig. Men ødelægger det så ikke taget? Jo, men det har jeg allerede gjort. Men burde det så ikke være en bedre idé at sætte en tand længere ned? Nej. Okay, undskyld. Nej! Skal vi så have... Min numse, den gør ondt. You know. Christian. Nej. Det her ser bare dumt ud. Jeg skal bruge en... Lad nu være! Jeg har... Jeg har ikke styr på et skid, Christian. Jeg har styr på det hele. Du har ikke styr på noget som helst. Jeg skal bruge min, Ja. Nej. Yay! Yes. Oh, okay. Det ser meget dumt ud. Det ser helt i orden ud. Mathias. Okay. Nu mangler vi bare en sådan fest, der skal sidde sådan en fest op på taget, så kalder vi det en narhat. Du har ikke mening i det, undskyld. Vi skulle have den der hattemod på. Og man kan være heroppe og sådan noget. Og sådan noget. Ja. Eller. Jeg sad og tænkte på, måske skulle vi rykke de fleste af kisterne deroppe, og så sådan, har vi to kister hernede med sådan brugbare ting, og så her, det er bare lager ting. Ting, man ikke har brug for sådan hele tiden. Ja. Så ting, man har brug for hele tiden, for eksempel, det kunne være mineraler, sådan som jern, kul, og hvad det var, sten. Mens, og så, ja, måske sten kunne komme op på lager. Men skal vi lige alle sammen samles uden foran huset, eller ind i huset? Ja. Jonas, kommer du herovre? Ja, jeg er på vej. Hvor langt væk er du? Jeg tror, han er ret langt væk. Ja, lad os bare slutte uden ham. Ja. Yep. Venner. Hey. Hey. Ja. Tak fordi I så med. Ja. Ja, tusind tak fordi I så med.
Akavet. Endnu mere. Ja, og vi ses næste gang. Ja. Farvel. Hej. Gosh. Hej. Hej.